Thank you.
Værkets sidste takter cirkulerer celloen i sin galskab planløst rundt. Om det er et øjebliks fred, eller herefter er intet. Det er ikke godt at vide. Det er Toke Møldrup, der har sagt det her om den musik, vi lige har hørt. En sprit ny cellokoncert af amerikanske Geoffrey Gordon. Musik over og efter Thomas Mann, Dr. Faustus. Musik, som i høj grad har at gøre med det djævelske, men det var der jo et smil.